vi vise jer en kortfilm, der forklarer, hvordan et voksen og et barn sagtens kan have en diskussion, der virker fucking ligegyldig i starten, og så skifter sig til faktisk at have en positiv forandring på begges mening med det. Og det er derfor, det er rigtig godt med, at du skal ikke stoppe netop diskussionen, når den starter, for eksempel ved spisebordet, eller hvis familien er der, så bare fortsæt. Fordi at, som man sagde, I lærer alle sammen noget af det, plus at det kan være alt fra i forhold til, hvad vi har om digitale fællesskaber, og hvordan ungdom har det, til deres mentale helbred i forhold til sociale medier, og hvad måske fare, og måske negative, men også positive ting ved de sociale medier. Og vær sød at lægge mærke til, at vi snakker om i stedet for, hvordan den døde jøde flytter sig, fordi vi ved det ikke. Vi har ingen idé. Godmorgen. Godmorgen. Så i dag kommer vi til at blive undervisning i digitale fællesskaber, og hvordan det påvirker de unges hverdag. Blandt andet også fordi jeg har bemærket, at under de sidste par år har jeg været voldsomt afhængig af det. Undskyld mig, lærer, det skulle da ikke kun os, der er afhængige af det. I det mindste bruger vi det til gode ting. Ikke altid. Især jeg, drenge, I kan måske godt finde på at gå ind på en lille... Det synes jeg ikke er fair. Du ved godt, at det ikke kun er drenge. Det synes, at bruger voksne det meget mere, end børn gør. I bruger det ikke ordentligt. I det mindste kan vi holde fællesskaber kørende. I skriver bare til nogen, og så ignorerer I dem i de næste 8 år. Det er bevis, sådan gør mine forældre, og sådan gør de fleste lærere også. Men det gør I jo også en gang imellem. Det er jo kun også voksne. Jeg er ikke gammel nok til at ignorere folk i 8 år. Måske ikke i 8 år. Det er heller ikke alle voksne, der gør det. Det er faktisk ufatteligt. Jeg gør det i hvert fald ikke, så det er ikke alle voksne. Hvad vil din eks? Og måske tager den senere. Okay. Godt så. Så vi har sådan nogle ting ved vores digitale fællesskaber, for eksempel ens identitet, og hvordan det måske har... Jeg ved, at alle på mine sociale medier har en ægte identitet, for jeg har mødt dem i virkeligheden. Men er det alle unge, som der får lov til at gøre det? Det er sgu lidt deres egen skyld. Det er forældrene, der ikke opdrager morgen. Og jeg kan godt give dig ret i, at vi er afhængige, det har jeg lige set, men i det mindste bruger vi det positivt i modsætning til de fleste ældre. Ja, det er så også sandt. Der går ikke på Twitter og bruger sig. Så hvis vi tager i forhold til Twitter, og så vi tager jer unge til Instagram, som der bruger det noget mere end os ældre nu gør, vil I så sige, at det er bedre i forhold til at bruge Facebook måske? Ja. Hvorfor? Fordi Instagram, der kan man få venskaber, der kan man møde nogle nye mennesker. Facebook er for det meste gamle damer om katvideoer. Eller ham der slangen. Ja, men sådan nogle platformer som Instagram, de er jo blandt andet også kendt for sådan nogle celebs som Kim Kardashians og andre. Hvorfor må vi ikke kunne lide dem? Jo, men det kan jeg godt. Der er bare rigtig mange problemer med, at der er Instagram, det er jo blandt andet også fyldt med kvinder med store bryster, som der er fyldt med plastik og botox og alt muligt andet, som rigtig mange unge også blandt andet får det dårligt af. Der var der også fjernsyn tilbage i gamle dage, der kunne man sgu også se folk med store bryster. Ja, men synes du måske, om der er flere unge, der bliver påvirket? Er det nu end måske, der gjorde for? Ja, til gengæld så har unge også mange flere at snakke med, for eksempel at psykologer er nemmere at komme til, når man har digitale fællesskaber. Men det er jo ikke alle, som der kan lige række hånden ud til en og sige, hey, jeg har brug for hjælp. Men igen, der er det så også nemmere at bruge digitale fællesskaber, fordi du kan gøre det anonymt, du behøver ikke engang vise, hvem du er. Ja, og det der med at vise, hvem du er, det er jo ikke alle, så der er også nogen, som der opretter hjemmesider og websites, og måske opfordrer nogen at sige, hey, er du deprimeret, er du trist, er du træt af dit liv? Og så de unge, der står på en anden skærm, og sådan, ved du hvad, det er jeg faktisk. Og så er det sådan, de opfordrer en til, for eksempel, du kan skære din arm, gør det, send et billede til mig, eller gå ud på skinnerne på den lokale banegård eller noget, og så ender det måske med, at de tager livet af sig selv. Men det er jo voksne, der plejer at gøre sådan noget. Hvorfor ja, er det eller teenager. Så få mennesker, der bliver ramt af de her hjemmesider. Altså faktisk, det kan godt være, at der er 160 mennesker, der døde på grund af en selvmordstrend. Men vi er 7 billioner mennesker. Det er bare fordi internettet og voksne kun går efter de negative sider, og aldrig de positive. Ved du, det har du faktisk ret i. Og den grund siger jeg faktisk undskyld. For jeg kan godt se, at det er faktisk godt internettet, selvom vi er unge, eller ikke vi er unge, men også ældre, eller boomers, som vi kalder os, hele tiden hakker efter det. Fordi at det er også netop det, man kun ser blandt andet på nyhederne i den
dagligdag. Man ser aldrig sådan noget godt, eller sådan positivt, kan man så sige. Nej, de går nemlig kun efter de negative ting. Ja, fordi at de skal jo blandt andet også journalisterne og alle de andre, som der arbejder netop for eksempel TV2 eller DR1, de skal netop tjene penge på andre folk, som der bare sådan, wow, okay, vi skal have en sindssygt tillid, for eksempel 16-årige har dræbt sig selv på grund af en eller anden challenge. I stedet for 16-årige fik hjælp ved psykologen. Præcis. Og det er sådan digitale fællesskaber fungerer. Lyt til os i fucking boomers.